Godmorgen. Det er i dag mandag den 25. august. Klokken den er 20 over 6, og jeg er på vej på arbejde. Jeg tænkte, jeg vil tage jer med til en dag i mit liv, for at se, hvordan et helt almindeligt liv kan se ud, når man stadig bor hjemme, er 23 år, og ikke rigtig laver andet end at arbejde. Jeg er vågnet op med 2 skønne bumser på siden af ansigtet. Så men det må jeg bare være over med, det er en del af livet. Så nu skal jeg ned og fodre mine heste. Jeg er ikke helt stadig endnu. Jeg fik først fri fra arbejde 8:30 i går aftes. Så det er ikke skide godt. Men ja, lad os køre ned og fodre mine heste, og så lad os køre på arbejde. Nå, jeg er lige blevet færdig med den første opgave. Jeg er sammen med en ny kollega i dag, så det hele det går lige lidt hurtigere. Men klokken den er nu 7:15. Vi er på vej til den næste opgave. Men jeg tænkte alligevel fortælle lidt om mig selv, for jeg har ikke rigtig kommet med nogen introduktion. Jeg har bare startet med en dag i mit liv video. Fuck, min bil er beskidt. Men mit navn er Amalie, jeg er 23 år, bor pt. Stadig hjemme. Jeg bor på Bornholm, er født og opvokset her. Og når jeg siger pt. bor på Bornholm, så faktisk om 6 dage flytter jeg til Fyn. Den 1. juni, der overtog mig og min kæreste en lejlighed i Odense, hvor han har boet lige siden vi overtog den, og jeg flytter så først nu her. Så jeg har egentlig altid godt vil lave en YouTube-kanal, men sådan, I kender det der med, hvad vil folk sige, og det. Men her de sidste 2-3 måneder, der har jeg specielt godt kunne tænke mig sådan at tage mig sammen til at gøre det, fordi jeg virkelig gerne også vil vise, hvordan et helt almindeligt liv for en 23-årig, der stadig bor hjemme og ikke laver andet end at arbejde, kan se ud. Jeg har ikke de store fremtidsplaner, ved ikke sådan, jeg ved godt, hvad jeg vil lave, men jeg ved ikke, om den fremtid er sikker. Så ja, derfor tænkte jeg, at nu vil jeg lige prøve at filme et par dage, inden mit liv ændrer sig fuldstændig. Og så håber jeg på, at der er nogen, der kan relatere til den her virkelighed, og se sig selv i det. Og at det er altså okay, at man er 23 år og stadig bor hjemme hos sine forældre. Jeg betaler ikke noget i husleje, så det er jo meget lækkert. Det skal jeg også til nu. Så, men den her uge kommer til at være lidt presset. Nu er der virkelig dårligt lys. Ja. Den her uge kommer til at være lidt presset, fordi at jeg jo skal pakke en del ting ned. Jeg skal sige farvel til 2 af mine heste. Jeg har 3 heste lige nu. Den ene skal aflives, den anden skal sælges, og så den tredje skal jeg så have med mig. Så det bliver også en hård uge, men ja, det bliver godt i sidste ende. Nå, men i så fald, nu tænker jeg, at jeg filmer et par dage i mit liv, for at, og sådan her har mit liv seriøst set ud, siden jeg gik ud af gymnasiet. Og det er altså 4 år siden nu, jeg blev student i 21, og nu er vi 2025. Så det er 4 år siden, jeg blev student. Så de sidste 4 år af mit liv har set sådan her ud, som I kommer til at se. Nu er klokken lidt i 8. Vi er lige kommet til den næste opgave, som er en forholdsvis stor feriekoloni. Så den kommer til at tage et par timer. Så jeg melder tilbage, når vi er færdige der. Vi er lige blevet færdige med feriekolonien. Klokken er 25:11. Jeg skal lige til møde med mine chefer på kontoret. Så der kører jeg hen nu, og så skal jeg ud til et hus og rengøre det bagefter. Så nu kører vi til kontoret, har et lille møde med cheferne, og så arbejder vi videre. Nå, jeg fik ikke lige meldt tilbage, efter jeg havde været til møde, men efter jeg havde været til møde, så kørte jeg egentlig bare til min sidste opgave, og klokken den er nu 20:03. Jeg har lige fået fri, så nu skal jeg hjem. Jeg er træt. Jeg har ikke fået så meget søvn i nat, både på grund af, at jeg fik sent fri i går, og så var der
brand i nærheden af mine heste, så det skulle jeg også lige slappe af i og sådan nogle ting. Alt er okay, men jeg skal hjem, have noget at spise, lige slappe af, inden at jeg skal i stalden, og jeg skal ud og løbe i dag. Godmorgen. I dag er onsdag den 27. Klokken den er 7:05. Jeg er på vej på arbejde, selvom det er det sidste, jeg har lyst til lige nu. Jeg filmede ikke i går, fordi at jeg meldte mig simpelthen syg med bravende hovedpine. Så jeg lå i sengen hele dagen i går, og føler igen i dag, at jeg er blevet tæsket med en skovl eller et eller andet. Så jeg er på vej på arbejde. Jeg har 7 timers arbejde i dag. Så vi får se, hvordan dagen kommer til at gå. Men jeg har ikke så meget at sige i dag, kan jeg mærke. Men I så jo, hvordan min morgen startede. Jeg er helt knippet. Men det er, hvad det er. I morgen er min sidste dag på arbejde, inden jeg flytter lørdag. Jeg ved ikke, om jeg ved ikke. Det var min sidste stop. Farvel. Jeg er lige blevet færdig med den første opgave. Klokken den er 10:30, og nu skal jeg til at køre videre til opgave nummer 2, som er en sommerhusrengøring. Så det vil jeg gøre. Jeg er stadig fuldstændig knippet i hovedet. Så det bliver en lang dag. Men det skal gøres. Jeg spiser noget frokost, drikker noget vand, og så håber jeg, at det går. Jeg er blevet færdig med min nummer 2 og 3 opgaver. Det var 2 sommerhus, der var lige ved siden af hinanden. Og er lige holdt ind til siden før tanke, og tænkte, jeg ville filme et cool segment af mig, der tankede. Og så har jeg vendt kameraet forkert, så det får I ikke. Men nu vil jeg køre videre til min 4. opgave, som igen er et sommerhus. Og så har jeg et til sommerhus ud over det. Og så til sidst skal jeg ud og aflevere noget sengetøj i et 3. sommerhus. Og så er jeg fri. Så nu kører vi videre til opgave nummer 4. Jeg har endelig fået fri. Klokken er lidt i 4. Jeg har lige en 22 minutters køretur hjem. Men jeg skal direkte ned til mine heste, fordi at de skal have smed. De skal ordne deres fusser. Alle 3. Eller, altså alle 3 heste, ikke de 3 fusser. De har 4. Ja, så det er det, vi skal nu. Jeg er stadig tæsket. Jeg er stadig træt, men we ballin'. Jeg vil gerne hjem nu. Klokken den er nu 6:15, og jeg er trukket i mit eget arbejdstøj. Jeg ved faktisk ikke, om jeg har fortalt det, men jeg er uddannet fysiorisk hesteterapeut, så det er det, jeg laver efter min arbejdstid med rengøring. Så jeg har lige en enkelt kunde i dag, så der vil jeg køre ned nu. Og det tager lige en 1,5 times tid. Og så bagefter skal jeg i stalden til mine heste. Og så jeg er meget træt. Men det skal gøres, og min stemme er også ved at være, den er ved at være der. Men that's life. Nu er klokken lidt i 8. Jeg er lige blevet færdig med min hestekunde. Det gik super godt. Så nu skal jeg i stalden, og så ser jeg lige, om jeg har overskud til at ride. Eller om jeg skal pakke noget af min stald sammen. Jeg skal jo flytte om torsdag, fredag. Om 3 dage er rejsedagen, og jeg har stadig en del, der skal pakke sammen. Så det må jeg lige se, hvad jeg prioriterer. Klokken den er lige nu 8:30. Jeg er lige i gang med at gå min hest varm. Men jeg tror, at vi kæmper lige lidt med nogle regnskyer, der er på vej. Og havde der ikke været så overskyet, som der er, så havde det også været meget lysere.
Men har fint, så vi kan ride. Så det er det, vi bruger den næste times tid på. I forbindelse med at skulle lave bacon her nu. Birkelsen er gået og grublet over, om det var nu. Jeg tog den her kopsovn, smid den ud. Klokken den er 11:15. Jeg har fået spist aftensmad, børstet tænder, vasket ansigt, ordnet mit hår. Og nu skal jeg bare til køjs, og så sove indtil klokken 6:15 i morgen. Og så skal vi op til den sidste arbejdsdag. For nu. Godmorgen. I dag er det torsdag, og det er min sidste arbejdsdag. Finally. Så jeg er på vej på arbejde nu. Det er rigtigt efterår, og jeg fucking elsker det. Efterår er mit yndlingsårstid, og jeg elsker alt, der hedder regn og torden og lyn, og det har bare kørt på fuld brag hele natten, og jeg har sovet som en baby. Altså, hvordan kan man ikke elske uvejr? Nå, men jeg er på vej ned for lige at fodre mine heste, og så kører vi på arbejde bagefter. Så det bliver godt. Jeg har en del mere overskud i dag, end jeg har haft de sidste par dage. Og jeg har ikke nogen hovedpine i dag. Så det er væsentligt bedre udgangspunkt end de sidste par dage. Så yes, vi kører på arbejde. Okay, klokken er 3. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Jeg har slet ikke opdateret i løbet af dagen, fordi det har været ikke kaotisk, men vi har haft rigeligt at se til. Men ja, klokken er 3. Jeg er lige kommet hjem, og det var så min sidste arbejdsdag. Nu skal jeg til at pakke alt mit lort, så jeg kan flytte til Fyn om 2 dage. Jeg har ikke styr på en skid. Vi ser, hvordan det går. Altså, jeg har ikke så meget at sige, udover at jeg er bedst travlt og skal til at komme i gang. Så jeg melder tilbage senere. Klokken den er 11. Jeg er ved at have tømt min bil for diverse ting og sager og kører nu mod vores kontor med alle mine rengøringsting, så behøver jeg ikke tænke på det i morgen. Jeg har rigeligt at se til i morgen, så jeg må bare komme sent i seng i dag. Men jeg ruller afsted, og så får jeg styr på det. Og så tror jeg går i seng, når jeg kommer hjem. Der er lige nogle små ting, jeg lige skal have ryddet op, men ellers så er jeg ved at være der. Og så klar til morgen. Nå, klokken den er 10:12, og jeg er lige kommet hjem igen. Og jeg smutter til køjs. I morgen bliver en meget hektisk og travl og trist dag. Så den vælger jeg ikke at filme, bare fordi for det første er jeg rigeligt at se til. Så det med at skulle koncentrere mig om at huske at filme, det gider jeg ikke. Så jeg slutter den her video af her, og håber, at I synes, det har været interessant at følge med, og se, hvordan et helt almindeligt, halvkedeligt liv kan være for en person i start 20'erne, der stadig bor hjemme. Nu er jeg så også i den situation, jeg skal til at flytte, men i hvert fald, det her, det er sådan mine dage har set ud, nærmest siden jeg gik ud af gymnasiet for 4 år siden. Og det er også okay. Så jeg håber måske, du kunne relatere lidt til det. Blive okay med, at du ikke har en kæmpe uddannelse, og ikke allerede flyttet i en kæmpe lejlighed, og whatever. Alt er okay. Det er din rejse. Uhørlig mig. I hvert fald, tusind tak, fordi I så med i den her video, og jeg har faktisk fået lidt blod på tanden for at lave de her videoer. Så jeg har faktisk fået lidt blod på tanden for at lave de her videoer. Så
Jeg håber på, at jeg får tid og overskud til at fortsætte med at filme. Jeg synes i hvert fald, det har været rigtig hyggeligt. Men tak fordi I så med, og så ses vi forhåbentlig i min næste video.